Løgstrup Steel er en danskejet produktionsvirksomhed, der producerer et modulsystem til eltavler, til vindmølleindustrien, til byggebranchen og til datacentre. Vi leverer og eksporterer til tavlebyggere over hele verden. Det er vigtigt, at vi plukker korrekt her på vores lager, så vi leverer de rigtige antal og de rigtige dele, så vores kunder ikke får et produktionsstop rundt omkring i verden. Det nytter ikke noget at stå et sted i Afrika og mangle 10 skruer. Det nytter ikke, at vi har et godt VMS-system, hvis vi ikke har en terminal, der understøtter vores lagerfolk, som der skal plukke. Trukterminalerne virker som en digital plukliste. Plukkerne får at vide, hvilke varer de skal plukke, og så taster de det på skærmen, når de har plukket det. Skærmene gør også, at vi kan have flere ordrer åbne på én gang. Det betyder så, at vi kan plukke flere ordrer, og vi har et hurtigere pluk. De gamle terminaler de havde udfald hver gang, at trukterminal har skulle roame fra et accesspunkt til et andet, så vi har haft nedbrud, man skulle genstarte applikationen. Det har vi slet ikke mere. Vi har haft rigtig meget tidsspild på de gamle terminaler ved at skulle genstarte applikationen og stå og vente på, at den startede. Vi lod Codex finde den rigtige terminal til os, så vi ikke selv skulle bruge tiden på det. Codex var op og montere en terminal fra JLT, som vi så testede i en måneds tid, og derfra valgte vi vores nye terminal. Det gjorde det meget nemt for os at vælge den nye terminal, da vi ikke skulle ud og søge markedet selv. Efter vi har fået de nye trukterminaler fra JLT, har vi fået et bedre arbejdsmiljø. Vi har fået tastatur på dem, skærmene er mere responsive, og vores system er blevet meget hurtigere og mere agilt. Vi har ingen netværksudfald, så vi skal ikke genstarte applikationen hele tiden. De nye terminaler fra JLT var nemmere at installere. Det var næsten out of the box. Det er bare at montere dem på truppen. Jeg kan kun anbefale Codex som IT-partner og leverandør på alle områder.